rundt, og det er FFF, som organiserer det her. Hvordan hænger det egentlig sammen? Det hænger sådan sammen på et tidspunkt, der fandt vi ud af, at de arrangementer de blev for store for den enkelte forening, da vi overtog Fur rundt og Limfjorden rundt fra turistforeningen. Der var vi så på det tidspunkt 9 foreninger, der gik sammen, nu er vi så 7 tilbage. Men det står så i vores vedtægt, at vi ikke må påtage os arrangementer, der er andre foreninger, der kan holde. Det er kun de store arrangementer, som en enkelt forening ikke kan påtage sig. Så vi har de 3 arrangementer om året. Hvordan er det så organiseret, de 7 foreninger? Sender det hver nogle folk? Det håber vi altid på. Det er ikke alle foreninger, der er lige hurtige, men vi får som regel folk fra alle foreninger. Og det er så den måde, at når man slår på trommerne, så tropper de op med et antal. Og det behøver ikke være nogen, der er i foreningen. Altså bare der kommer nogle mennesker. Rigtig mange af dem, der kommer her og hjælper, de har hjulpet i 40 år. Og dem smider man jo ikke ud, fordi det er foreningen, man kommer til. Hvor mange tror det er involveret i Fur rundt? Cirka, yes. Hvor lang er turen rundt? Vi plejer at sige 28 km, men vi har kappet en hel og klippet en tog, så cirka 22 km. Der må folk jo blive trætte undervejs. Er der noget hjælp at hente der? Der er meget hjælp. Vi har 3 restepladser, så man starter ind med at få sin morgenkaffe på den første. Der er en, hvor man kan få morgenmad med rundstykker og basser, og så er der en, hvor man kan få grillpølser, og så den sidste, den slutter man af med kage og kaffe. Det er jo også meget forskel på de deltagere, der tager rundt. Nogle de vil hurtigt rundt, og andre de tager som udflugt her på nemmest. De første, der kommer der, de løber jo rundt, så de bruger slet ikke restepladserne. Restepladserne er slet ikke åbne, når løberne kommer. De er jo inde i løbet af 2,5 til 3 timer. Så der kører vi så rundt i morgen tidlig og lægger poster ud til dem med koldt vand, så de ikke skal vandsmække. Det kalder bussen. Det er den, der samler de sidste op. Hvornår kører den? Den, altså de sidste, de kommer ind her ved 5-6 tiden. Og der er man ikke altid sådan helt appelsinfri, når man kommer. Det er en lang dag, sådan en for dem. Men ellers, hvis folk de så er ude på restepladsen og kommer i tanke om, nu vil benene ikke mere, så kan de sige til restepladsfolkene, og så bliver de kørt til havn. Så er der spisning herinde om aftenen. Er det noget, man køber billetter til? Eller er det... Det begyndte vi at sælge billetter i mandags inde i Brugsen, og det går vældig godt det salg. Ja. Det er rigtig godt mad i år. Vi har en kok fra Aarhus til at komme og lave mad, der hedder Tilly John, og han har sommerhus over. Så for at blive integreret, så har han så lov os at hjælpe os med det her. Vi glæder os. Det gør vi også. Ja, så er vi klar til at gå i gang. Fur rundt, 22 kilometer. Hvor i landet kommer I fra? Ja, altså jeg bor i Skive. Ja. Og jeg bor på Midtfyn. Ja. Hvordan har du så fundet vej her til Fur? Fordi det er så min datter, der bor her i Skive, og så var jeg ude at gå 30 km sidste weekend. Så ringede hun i tirsdag, så sagde hun har set, at man kan gå Fur rundt, også om ikke det var noget. Så sagde jeg, jo tak, jeg kommer. Ja. Er du så forberedt på, hvad der venter dig ude på strækningen? Måske ikke helt, men jeg har da gået på strander og sådan noget også, men jeg ved ikke, hvordan det er, men jeg skal til Spanien og gå lidt her til september, så al træning hører med. Ja. Har du været på Fur før? Ja, kun sådan lige, hvor vi bare har været over og kigge på, altså ikke rigtig, og det er mange år siden. Og det kan være, at vi mødes ved post 3. Og se, om jeg kan gå til den side også. Men som sagt, de første 10 år, der gik jeg rundt, så blev jeg løber, så nu er jeg så løbende en masse gange siden. Ja. Hvornår regner du med at være i mål igen? Ja, jeg forventer små 3 timer. Og så er du blandt de 10 første? Måske, ja. Men vi er også fra løbeklubben sammen. Vi plejer altså at løbe hele Fur rundt, helt ud i spidsen, Færkerøje, helt ud.
hvor mange de er grimme til at snappe dem lidt af rundt, så det bliver noget kortere tur. Ja. Så det med placeringer, det er sådan lidt pop-up. Hvor mange er I med fra? Jeg ved det ikke, men jeg tror, at vi er 15-20 stykker. Er I indskrevet som hold så? Nej, ja, det kommer dumpen så. Ja. Hvad er du her? Leon Witz. Ja. Det er lige en lydprøve. Vi skal lige høre, om lyden går igennem. Går lyden godt nok igennem? Godt. Velkommen til Fur Rundt 2010. Det står jo i programmet, at det skal starte klokken 8, så vi må hellere til at begynde. Det er jo 42. gang, at vi skal gå Fur Rundt, og nogle de løber rundt på et par timer. Andre de bruger en hel dag på at slente rundt sammen med familien, og man gør det, som man har lyst til. Meteorologerne de lover jo godt vejr, så hold lige at komme ind på de 3 rastepladser undervejs og få tanket op. Selvfølgelig med vand, men også med øl. Det er jo det, der giver overskud til de foreninger, der står bag det her arrangement. Og det skal I hvert fald huske, når I slutter ud på Fuglehavn igen. Der er jo grillmad i løbet af eftermiddagen. Der er boder med markedsplads med fugleprodukter. Klokken 18 der serverer Chili John aftensmad, og klokken 19 der er der jo havneband, der starter. Og der er jo 2 gamle bands, der spiller op i år. Los Quantos og Firebirds. Og som de selv sagde, vi er efterhånden blevet så gamle, at vi er nødt til at dele som jobbet, fordi der er ingen års, der kan klare at spille en helt afsnit. Så der er lagt i kakkeloven til en god varmt op på Fur Rundt, og på vegne af de 7 foreninger, der står bag Fugs Forenede Foreninger, så er vi egentlig klar til at starte nedtællingen. Og da vi mangler en startpistol til at skyde det hele i gang, så laver vi en kollektiv nedtælling. Vi starter med en kollektiv nedtælling, og så er det jo lige for man inden, som visker i min øresnegl, at der er kommet et ny rutekort, og I skal følge den afmærkning, som er på kortet. Går man udenfor, så er det simpelthen på eget ansvar. Og så er vi også fri for, at der kommer nogen bagefter og brokker sig over, at de ikke kan finde rundt. Men hjælp hinanden undervejs på ruten, ikke bare med at finde rundt, men i det hele taget. Så skal vi starte nedtællingen. Hvis vi starter med 5 og tæller 9 år, så ender det nok med, at vi sagde 0 og start. Skal vi starte? 5, 4, 3, 2, 1, god tur!